kunst. Hvad er det? Vi prøver. Og går zoomer helt ind på kvinden. På manden. Eller er det en kvinde? Og farverne. Og her. Og ben. Og Jesus egentlig bare en del af en kæmpe søskendeflok, som det står i Markus evangeliet kapitel 6, vers 3. Og hvad med en gul papirslampe fra IKEA, som ligger ned?